Jeg står her med en Gardena City til venstre, og en Elder Works til højre. Og jeg vil lige vise jer noget, jeg godt, der godt kan undre mig over ved Gardenaen. I forhold til sådan en Elder Works, at Gardena ikke har lavet et smartere system til at holde knivene fri for græs. Begge de her robotter kører i Vot morgenduk, græs. Og så lægger mærke til det så på Worksen. Så er der masser af plads her omkring knivene og hjulene, er heller ikke fedtet ind. I en masse græs, og de har altså lige været kørt at køre begge to nogle dage på samme tidspunkter. Kig på gardenaen, så er den faktisk ved at stoppe til her omkring knivene. Og hvis man ikke får fjernet det der, så går der altså ikke mange dage, så sidder knivene i det her og kan faktisk ikke køre rundt. Og det har vi i hvert fald haft problemer med. Du synes, at se på hjulene. Der er ingen vejgreb tilbage i det her hjul, fordi det er fuldstændig sølet til i græs hvor Worksen faktisk har rigtig fin hjul, selvom den kører på samme tidspunkter. Så man må sige, at Works formår bedre at bygge et system, der ikke skal renses så ofte i forhold til Gardena, som jeg i øjeblikket skal rense hver anden tredje dag, når den kører i morgendukken. Så er der nok nogen, der vil sige, jamen, hvad med sikkerhed i forhold til de her rammer osv. Det håber jeg altså bare, at begge systemer eller begge producenter har styr på. Så hvis sikkerheden er i orden på begge to, så vil jeg sige, så har Works med en ældre model faktisk ramt noget bedre end en ny Gardena